til jer kvinder, der sidder derude, eventuelt sidder derude, til jer hundkønsvæsener, der eventuelt skulle forvilde sig forbi den her kanal og se den her video. Det var et tip til jer. Halløj, Peter. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen for mig, og tirsdag morgen for dig. Eller tirsdag, alt efter, hvornår du ser det, ikke? Men jeg antager, at du en dag for bagefter, en dag bagefter. Det antager jeg sådan. Som en generel ting. Jeg streamede i går og løb tør for spil. Nu er spørgsmålet bare, jeg gider ikke gå tilbage til Far Cry. Jeg synes ikke, det er så super fedt, og det er alt for stort. Det er delvis langsomt i historien. Og ja, du kan køre rundt, og du kan smadre en masse mennesker og sådan noget. Det er også meget hyggeligt et eller andet sted til en vis grænse, fordi det er jo sådan set bare skud og sådan noget der. Hvorimod Assassin's Creed, der kommer du ind, og så har du nærkontakt. Og så kan du lave nogle sådan nogle særlige ting at sige. Jeg er på udkig efter et nyt spil, og jeg fik godt nok tilspidset eller noget som helst, men der var en, der anbefalede et spil, og det var Alexander. Alexander Storm var inde og anbefalede mig et spil, nu kan jeg ikke lide. The Division, tror jeg det var, han sagde. Den var jeg inde og kigge på inde på Steam. Kostede 249. Ja, det var sådan, det var. Og det kunne jo godt være, at man lige skulle kigge lidt på det, hvis det lugter lidt af det spil, jeg lige har spillet. Men igen, der er også mange, der siger, at det kunne være godt at gå efter det der Red Redemption, eller Demption, eller et eller andet. GTA RP har jeg også hørt, at det skulle nok også være noget for mig, fordi at man render rundt og snakker med sin figur, eller man render rundt og snakker for sin figur, og sådan noget. Og så var der så nogen, der sagde, det der, det kunne sgu nok være lige noget for dig, Brian. Og så tænkte jeg, okay, jamen, det kunne da godt være, at man skulle udvide sin horisont, som man siger på tysk. Det kunne da godt være, det er det, vi er ude i. Det vil jeg squeeze med, men man skal aldrig sige aldrig. Jeg har haft en forrygende weekend i selskab med et dejligt kvindemenneske. Og så er det sagt. Og det vil jeg egentlig gerne lov. Ikke at gå nærmere i detaljer med, men bare lige lade vide det. Sådan, så det har jeg sgu alligevel. Og det var interessant. Det var spændende. Det var skide lækkert. Mega trættende på den måde, at vi sov faktisk ikke rigtigt. Og så kan jeg se, at vi har stillet urene en time tilbage, og det har nok også gjort et eller andet, tænker jeg. Så der er meget mere lys, end hvad der plejer at være på nuværende tidspunkt. Så det er sådan, lyset er tilbage, yeah. Så var jeg lige ved at være bange for, så kan jeg ikke lave det her, men det kunne jeg så åbenbart gøre, fordi der er stadig mørkt udenfor, og tonet hinduer indenfor, det hjælper bare det hele. Jeg har fået den der langtur, jeg plejer her om torsdagen, den har jeg sgu have fået om tirsdagen nu. Ja, jeg er lige på at ses der. Det var sgu lidt vildt, at jeg lige var så heldig, eller uheldig, hvordan man nu ser på det. Ikke også? Hvad sådan, at jeg har fået den over på mit vognløb. Jeg vidste godt lidt, da vi landede her på mit bord. Fordi hende, den voksne, der er her, havde nævnt, at hun ville snakke med dem ude på skolen om, hvordan og hvorledes, og så ville hun se, om hun kunne få fat i mit vognløb, mig som person, mit køretøj, til næste gang, de skulle afsted. Og hvis det var, at jeg havde plads i skemaet, så ville hun lige høre efter, om hun kunne få mig. Fordi at pigen, som vi kører med, er tryg og okay i det. Så det er jo en fordel. Det er jo en stor fordel. Og det gør det jo kun interessant for hende at komme afsted i skole. Der var hele sidste skoleår, der var der en anden chauffør, der var ude og hilse på hende hver dag forgæves. Han var ude, sige hej, dag, snakke lidt med hende, og så kørte han igen, fordi hun ville ikke med. Jeg har ikke været ude ved hende. Altså, han har lavet noget forarbejde, tænker jeg, sådan ud af mit hoved. Men jeg ved det ikke, fordi da jeg landede ude på deres adresse første gang, der tog det noget tid om at få hende ind i køretøjet, men da hun kom ind, så var hun her. Vi kørte ud på skolen, kørte ud, var derude maks 5 minutter, snakkede med en lærer, der stod i døråbningen, og så kørte vi igen. Det tog os 4 gange af den slags, tror jeg, at komme afsted. Og nu er hun derude en halv time, det var hun så 2-3 gange, tror jeg det var, og nu har hun været derude 2 gange af hele timer. Så det er sgu lidt vildt et eller andet sted, at det er gået så godt, vil jeg sige. Og det er jo udelukkende torsdag, vi har været afsted, og vi har arbejdet. Nu har hun taget tirsdag også, så det vil sige, at jeg skal afsted 2 gange om ugen til Skibsted. Ja, lang tur til Skibsted. Det er sgu godt nok. Eller noget. Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg skal over hen mine skolebørn. Jeg siger ikke noget, hvad tiden den er, fordi så lille mor, hun... Du er ikke, lille mor. Skal ikke miste hårmanken. Igen en tak til lille far for hans engagement i at finde en pære til mig.
Jeg havde regnet med, at jeg ville købe den i weekenden, men planen var, at mig og min bedre halvdel skulle til Aalborg og mødes med min datter, men min datter, hun kunne ikke, eller hun havde ikke tid, hun havde ikke lyst, hun havde ikke overskud, jeg ved ikke lige, hvad der foregik der. Men de skulle have sås hinanden, de to. Det blev ikke til noget, så, og så tog vi i en fræk shop, det blev rigtig hyggeligt, og så gik vi desværre derfra, og så direkte over bilen og direkte hjem. Jeg havde jo planer om, at jeg skulle have det til Hansen eller et eller andet, hvor jeg kunne have købt nogle pærer, både til både til mig, min privatvogn, og til bussen. Men det fik jeg ikke gjort. Og jeg kigger stadigvæk på noget med nogle adaptere. Fordi jeg mener, da jeg kiggede ud i lygtehuset, kunne jeg egentlig godt se, at der ikke er 2 H7-pærer måske. 2 H1-pærer, men den ene, den er vist nok noget dyrere, har jeg hørt. Fordi den lyser anderledes, eller sådan et eller andet. Jeg har i hvert fald fået at vide, at vi skulle køre på den der år, fordi så hvis vi sprang en pære, så det kunne en H7-pære, dem har vi masser af. Han køber dem til 35 kroner, hvis ikke meget billigere derhjemme på værkstedet af de her H7'er, og der ryger altså en del. Jeg fandt så også ud af, ved at sidde og læse mig igennem, at nogle af de her pærer her, som lillefar han har fundet til mig, der står der, at på grund af den kraftige lysning, så har den altså bare en kortere levetid. Det er jo lidt bekymrende. Det synes jeg er lidt træls. Det er lidt trist. Det er lidt øv. Det havde jeg ikke lige... Det kunne jeg godt have håbet på noget bedre. Men igen, så er det der er prisen. Bare man får noget altså okay, mine pærer. Jeg tror måske jeg har skiftet en. Jeg tror ikke, jeg har skiftet nogen pærer på den der endnu. Og den har alligevel haft en 5 år, 6 år. Damn! Jeg har faktisk haft den rimelig længe, og jeg har ikke skiftet forlygter på den. Jeg har skiftet en baglygt. Yeah. Jeg vil smutte. Gå hen med skolebørn. Lige pakke lyset ned. Vi ses senere. Kender I det der med, at man har lyst til at snakke om noget, men man ved godt, det er hemmeligt, for man må ikke snakke om det, men man har lyst til at snakke om det? Det er sådan, jeg har lige nu. Jamen, jeg havde en super fed weekend sammen med et hundkønsvæsen, og det hundkønsvæsen har sagt, at hun ønsker ikke, at jeg snakker om det, vi lavede. Og det forstår jeg jo godt et eller andet sted, men det er bare længe siden, jeg har haft det så godt, sjovt, spændende, interessant i soveværelset. Gul bil. Sådan her. Så jeg må finde noget andet at snakke om. Ja, hvad skal det så være? Det ved jeg heller ikke lige. Altså, hvad lavede jeg ellers i weekenden? Jeg streamede, og så ellers bare brugt. Når vi ikke har spist, så er vi været i soveværelset. Spreder, det må man ikke sige. Nej. Jeg har næsten heller ikke sagt noget. Jeg har ikke sagt noget. Jeg har bare sagt, at vi har brugt en masse tid derinde. Og det sker der vel egentlig heller ikke noget ved. Okay, lad os forestille os, at vi ved en masse om udstyr, ikke? Altså, vi ved en masse om, for eksempel, der er nogen, der ved en masse om biler, så er der nogen, der ved en masse om fiskene, fiskeri og fiskestanger og fiske alt muligt, ikke? Så er der nogen, der ved en masse om kamera, for eksempel, og så er der nogen, der ved en masse om computer, ikke? Hvis du nu troede du vidste alt om det her, og du så kommer ind i en butik, hvor der står en yngre person end den, du er, og den her person her, den lige pludselig laver sådan en åbenbaring på dig, hvor du bare føler dig fuldstændig gav, ikke? Fuldstændig åbenbaring. Så går du hjem med den her enorm begejstring og glæde for det, du har lært den dag. Det var sådan, jeg havde det i lørdags. Vi var i en butik, og den butik, der stod der en kvinde, der var yngre end mig. Og hun vidste noget, som jeg ikke vidste om mit eget understel. Spørg lige, om jeg var læst baglands. Jeg var så fascineret og imponeret over det, hun vidste omkring det. Så jeg tænkte, det var lige godt pokkers. Og her er jeg gået og troet, jeg vidste alt om den der striljavertus dernede. Det tip, det skulle så prøve at sige. Damn! Det kan altså noget. Så siger jeg ikke mere. Men jeg har en anden tænketank, som ikke har noget med mig og hende at gøre overhovedet. Men det har noget at gøre med, at jeg altid undrer mig over selvfornøjelsesudstyr til hundkønsvæsener. Jeg ved ikke, hvor mange hundkønsvæsener, der kigger med herinde, eller ej, hvad de laver, når de er herinde. Men jeg har altid undret mig over, at hundkønsvæsener bruger glatte selvfornøjelsesapparater. Glatte. Det er glat, ikke? Altså, der er ingen buler, lunker, udformninger på det overhovedet. Og så sidder jeg så bare og tænker, hvis jeg var kvinde, havde jeg fundet alt det med nuber, duber, dimper og riller og bobler og buler og alt muligt. Og det er faktisk lige før, jeg har læst mere op igennem min barndom på kvindernes understel, end jeg har på mit eget understel. Jeg tænkte, der er ikke så meget at vide om den dernede. Den stritter, når den stritter, og jeg kan ikke styre den alligevel. Hvad skal jeg så vide, ikke? Sådan helt seriøst, hvad skal jeg så vide? Jeg kommer frem til, at jeg vil undersøge... Jeg vil finde ud af noget omkring kvindens understel, mens jeg var ung. For det var spændende, det var noget, jeg ikke havde. Det var interessant. Og man kunne låne bøger om det på biblioteket. Og det gjorde jeg.
Og jeg gik tit på biblioteket og brugte flere timer derovre og bare sad og kiggede i kvindeafdelingen og kiggede billeder, for jeg er ikke god til at læse. Men fordi at det interesserede mig så meget, så kunne jeg godt finde ud af at læse en lille smule omkring det. Og grunden til, at jeg siger alt det her med nubber, riller og dubber, dibbedabber, alt hvad du kan finde ujævnheder på sådan et selvfornøjelsesapparat, ikke? Så tænker jeg jo bare, det kan da kun påvirke i det område dernede, i selve åbningen for eksempel. Og jeg har altid undret mig over, at de, hvis jeg har haft en partner eller partner igennem tiden, har vist mig deres fornøjelsesapparat, så sidder jeg og tænker, hvorfor det? Altså G-punkts vibrator, fair nok, altså den går ind og gør, at det er den skal derinde et eller andet sted ved det G-punkt, ikke? Og så er der andre former for selvfornøjelsesudstyr, hvor du tænker, der er jo ikke nogen... Så hvis jeg havde været kvinde, så havde jeg anskaffet mig alt udstyr med ujævnheder på, for at prøve det af i mit eget understel, for lige at se, om det ikke kan noget, i stedet for det her glatte apparat her. Og det er så bare et tip, jeg nu kan sige, min teori holder stik. Så har jeg sagt for mig. Nu har jeg sagt for mig. Nu står jeg til skideballe, hvis hun nogensinde kigger den her video. Og det gør hun ikke. Det gider hun sgu ikke. Det har hun ikke tid til. Men det er rigtigt. Jeg kan sige så meget, at til jer kvinder, der sidder derude, eventuelt sidder derude, til jer hundkønsvæsener, der eventuelt skulle forvilde sig forbi den her kanal og se den her video. Det var et tip til jer, okay? Det er et tip til jer. Undersøg sagen nærmere for jeres egen skyld. Det var sådan set det, jeg vil sige. Nu er jeg på vej over for at tanke, og så ses vi over på tankeanlægget. Skal vi ikke lave den aftale? Det gør vi. Se senere. Okay, for det første, ikke også? Så hedder den 8888. Det synes jeg er sjovt tal, ikke? Næsten 40 liter har vi fået på. Så skal vi have nulstillet skilt. Vi trykker på den her, så sker der noget herinde. Vi skal også lige kigge et tal. Vi skal selvfølgelig have kigget et tal. Det bliver vi nødt til. Rul. Nå nej, så skal vi starte skilt. Nå. Vi starter skilt. Så. Fordi så står det nemlig på forbrug, og det er ingen stjerne i dag. Nå, okay. Det var træls. Væk med dig. Og damn, det er ikke godt, det der. Det ser ud af HT. Og det der, det er siden start. Okay, det er eddermame godt, det der. Det er jo bedre end sidste gang. Og der har jeg kun kørt 300 km. Ja, det er sgu da mystisk, ikke? Hvordan fanden kan dagen gå sådan der, og så har man sådan der? Det synes jeg fandme er mystisk, det der. Nå, okay. Vi trykker på knappen, holder den inde, så går den i 0. Og så har vi reset den. Mens jeg stod her i tanket, så blev jeg ringet op af Bossman og fik at vide, at jeg skulle lige tulle til Aarhus og få hentet en fyr derop. Han havde kørt en bus til Aarhus Mercedes værksted, og så skulle han bringes derfra og så ned til vores egen værksted. Jeg kører lige op og henter ham, og så får vi ham hentet, og det blev bare pis godt. Så det gør vi lige. Vi ses senere. Så jeg kommer ikke lige hjem og redigerer lige med det ones her. Super du. Vi ses senere. Så har jeg samlet ham op og sat ham af igen hernede, totalt lokalt ved Bossmans egen private bolig. Fordi der har han også en matrikel, hvor han parkerer busser. Det er meget smart ellers. Så fik jeg så en tur, mens jeg sad her og pludrede med ham. Og det var jeg lidt irriteret over. Jeg regnede med, at jeg skulle hjem og klippe og redigere, men det kommer jeg så tydeligvis ikke til. Så han er bølle mis, man. Så jeg er på vej og tilbage til, hvor jeg lige har været. Aarhus Mercedes. Dog ikke Mercedes. Jeg skal nok et andet sted, der her noget tværvej eller sådan noget, tror jeg det var. Tævevej, jeg ved det ikke. Jeg var ligeglad. Pointen er bare, nu skal jeg derop igen, hvor jeg lige er kommet fra. Det tog en halv time den ene vej, nu tager en halv time den anden vej. Så kan jeg lige nå at slå et kvarter ind på pause på uret. Og så skal jeg ud og køre med gammel kuden. Hun er sgu gammel, dog. Hun er 89 år gammel, man. Det er fandme gammel kuden. Så det vil jeg gøre. Vi ses senere. Det er lige før, jeg ikke kan nå at lave den her video her. Men indtil videre, så har jeg haft to kunder i år, så jeg er på vej at få hent den tredje. Total lokal og køre rundt, og det tager maks 3 minutter. Imellem kunderne tager det maks 3 minutter. Så jeg får tullet lidt rundt heroppe i år også. Og lige nu der er jeg på vej op til vaccinecenter for at hente en køre rullestol der. Jo. Der går sgu 10 med noget her i total lokal overast. Den skal så total lokal hjem over mod mig, tror jeg nok, det var jeg læst. Jeg var lige inde og kigge på vognmandsportalen. Bare lige for at få en idé om, hvad fanden går det ud på, hvor skal folk hen og sådan noget. Og det viser sig så, at den skal total lokal den vej. Så nu smutter jeg igen. Det var bare en lille hurtig update af noget så kedeligt som mig, der tuller rundt i års og kæger mig. Og tyrk rundt og kære mig helt vildt voldsomt. Det ligger åbenbart over ved gymnasiet. Må vi se, om vi kan finde det over. Jeg kommer ikke så meget i Aarhus. Aarhus er ikke lige en by, hvor jeg tænker,
Nå, jeg kender bare ud og ind og hudløs og alt muligt. Nej, tværtimod. Nå. Vi ses senere. Vaccinecenter, det ligger simpelthen lige den vej der. Hvad så, morfar? Hvad bliver du enig med sådan om? Goddag, goddag. En tur? Ja. Godt. Nej, nej, prøv lige at lade være med, bare lad den være. Jeg skal nok tage over. Og så, så kan du lige få lov at springe ind her. Og vi vipper lidt. Ja, det er fint. Nej, det er de her små hjul, de er ikke nemme. De er nemlig ikke nemme på brostenen, nej. Det er de nemlig ikke. Der var jeg glad for, at kunden var vågen og ærlig omkring det. Skal du ikke have nogle penge, eller hvad? Skal jeg have nogle penge? Jeg fik en tekst så lang, så jeg blev helt desorienteret, for det var jeg ikke vant til. Samtidig med, at det var et nyt sted. Jeg nåede jo ikke engang at slukke mit kamera, så stod de jo klar. Så kunne jeg godt se, så skulle jeg tage fingeren ud. Det var et sted, hvor der ikke rigtig var parkeringsmuligheder, så det var jo hele helvede til. Så jeg kommer derop, kaster køretøjet ind, op i røven på den nærmeste, jeg overhovedet kan komme tæt på. Så tæt på, ikke? Og så kommer der gudjø med en lastbil, der skal ind af samme vej, så jeg kan ikke smide vindebroen ned med det samme. Så jeg må lige hægte krone i gulvet og finde seler frem og vente på, at fri bane fra andre køretøjer til at kunne få vindebroen ned. For jeg holdt sådan delvis hen over en vej. Så det var bare med at få ham ind så hurtigt som muligt, og så kom afsted. Kommer så hjem til dem, finder så ud af. Der er en egenbetaling på 130 kroner. Den havde jeg bare ikke set. Så der var jeg edersproduceret, jeg var godt nok glad for. Gav jeg lige mig selv like? Hvad fanden er det? Så den 130 kroner betalt først herhjemme. Det plejer at være noget af det første, jeg får ud af verden. Så er der ligesom styr på det. Skal jeg ikke spekulere på det. Og så glemmer jeg det heller ikke. Fordi der er samtidig der er nogle kunder, de er sindssygt snaksalige. Og inden du har set dem, puff, så er de væk. Og det sker altså bare lidt for tit. Og der er samtidig, hvor NT de ringer til mig og siger, hvad er du for læse kunden af? Der er kravlet ind i bilen igen, har glemt at trykke tur. Og er næsten lige kørt derfra og skal til at trykke tur. Jeg skal trykke tur, når jeg lander. Så skal jeg trykke ny tur. Så det var ikke skide godt. Nu er der pause til mig, så nu vil jeg køre hjem, og så vil jeg holde 3 kvarter. Så må vi se, hvad de så har at bringe og bidrage med. Nu ved jeg ikke, hvad Yberfyrsten har planer på den anden side af 12. Det må tiden vise. Men jeg skal hjem og redigere. Vi ses senere. Og god dag til dig et år. Ja, så kan jeg da lige klappe forfra. Jeg glemte jo tydeligvis at trykke optag. For helvede, Brian. Jeg har ondt i poterne i forvejen. Jeg har kraftedeme ondt det her, mand. Jeg har fået en besked om, at jeg skal over og hente nogen over i Farsø. Mens jeg sad der og redigerede, så kom der lige sådan en besked om, at nu skulle jeg sætte nemme derovre. Så det må vi heller gøre. Vi skal over hente en kørerullestol. Men jeg sad jo så også og bemærkede, at jeg egentlig ikke kommer med noget grundlag for, hvorfor jeg egentlig har den her bekræftelse, den her viden. Hende pigen, der står inde i butikken, fortæller jeg jo den her tankegang, jeg har omkring det her. Og har haft den igennem længere tid, og en mangel på forståelse, hvorfor kvinder vælger glatte apparater. Så jeg fortæller hende jo, hvis jeg havde haft sådan en, så havde jeg dælenemme gjort sådan og sådan og sådan og sådan og sådan. Og så siger hun, det kan hun faktisk godt forstå, fordi der sidder også noget i omkring kønsåbningen på kvinder. Jeg ved godt, det kan være pervers. Men der sidder simpelthen noget, en del af det her stimuleringsområde, som er forbundet til klitorisen. Klitoriusen. Kald den, hvad du vil. Den bitte flap
kvinder har, som vi mænd, vi elsker at pille ved. Det vil simpelthen sige, at hvis du forestiller sådan et ønskeben fra en kylling, hvis du faktisk forestiller dig sådan et, så stikker det jo ud i to, ikke? Og så har det en ting, der går op. Den spids, den går op i, det er simpelthen klitorisen. Og så det der ønskeben der, det fortsætter ned og rundt om selve åbningen. Så du kan godt se, at der er masser af mulighed for stimulering der. Og derfor tænker jeg så tanken, det vil være skidesmart at have apparater med så meget... Hvad fanden var gang, jeg ved at ødelægge den, eller hvad? Have apparater med så mange ujævnheder på som muligt. Ikke skarp, men bare til stimulering af det område. For det er ikke kun klitoriusen, eller klitorisen, eller den dims der, der kan stimuleres på en kvinde. Så derfor så... fortalte jeg hende det, og hun gav mig ovenikøbet ret i, at det var også årsagen til, at der var så mange forskellige apparater. Men mange af dem var også skabt til anal. Og det havde jeg jo sådan set, kunne jeg jo så godt forestille mig, der var mange, der var væsentligt mere interesseret i. Det er sgu også okay, det må man gerne, hvis man er til den slags. Selvfølgelig skal man da have lov til den slags, hvis man er til den slags. Og jeg skal love dig for, når du kommer ned i sådan en forretning der, så falder du faktisk lidt på numsen. Apropos numsen. Over alt det anal legetøj, der faktisk eksisterer, og de størrelser, de eksisterer i, er du sindssyg, mand. Det gider jeg ikke op, det giver jeg slet ikke. Slet ikke ind på. Men igen, det er jo så også fordi kvindens standarddybde er et sted mellem 12 og 16 cm. En kvinde er ikke så dyb, så hvis du har sådan en på 24 cm, så hjælper det altså ikke ret meget at stikke den helt i bunden og bare køre den ind på en. Fordi så ender det med at gå ondt på hende i stedet for. Så derfor så er der anal legetøj, der er ufattelig stort og meget skræmmende faktisk. Ja, så fik jeg lige styr på det og rettet op på det. Den ting, vi var hjemme og prøve af, det var sådan set mig, det drejede sig om. Det var sådan set mig. Og det var simpelthen et elastik til at putte ned over banditten. Og så simpelthen trække den helt tilbage. Og den strammer så meget, at der kommer blod ud, men det kan ikke komme tilbage igen. Det må jeg sige, det er eddermame med en følelse, der den er fed. den er fed. Jamen, altså det kan jeg ikke gøre ved. Det, sådan er det. Det. Ting skal prøves af her i livet. Vi har kun det her ene liv. Og hvorfor skal man være drønhamrende kedelig og bare leve som herre fru Danmark og alle mulige andre? Nej, det sjove det hele er, det er, når vi kommer i soveværelset hos herre fru Danmark. Så finder vi lige pludselig ud af, hvor beskidt mennesker egentlig er, og hvor pervers de kan være, og alt sådan noget. Og det synes jeg jo simpelthen er skidespændende. Fordi jeg personligt synes, sex er et fedt emne. Jeg synes, sex er fed. Jeg synes, sex er godt. Jeg synes, sex er noget, dyrene gør. Sex, de gør det så ikke alle sammen for dominans og sådan noget, som aberne for eksempel gør. Eller for fornøjelsens skyld. Der er nogen, de gør det kun for at multiply. Altså for at, hvad hedder det? For overlevelsens skyld af deres race. Men jeg vil bare lige sige, at det sex er godt. Og det skal I altså ikke være bange for. Det er ikke et tabu. Og hvis det er det, så er det dem, der har sagt, at det snakker vi ikke om, der faktisk har tabuet. Fordi sex er eddermame vigtigt at både få snakket om i forhold til kønssygdomme, og i forhold til kønssygdomme, og i forhold til beskyttet sex. Beskyttet sex er eddermame vigtigt. Og hvad mener jeg med det? Jamen det er, at så får du ikke børn i for tidlig en alder. Jeg har haft det herinde på kanalen før, og den tog I heller ikke godt imod, så... Hammer jeg jo selv om det, ikke også? Men sådan er livet altså. Det er ikke alt, vi er enige om, og det er sgu egentlig også okay. Men jeg ytrer min mening, og det gør jeg bare, og sådan at... Jeg har mine tanker, og jeg har masser af tid herude på landevejen, hvor jeg sidder og grubler i det, og synes, det der, det er fandme fedt, det er fandme spændende. Hvis jeg finder det fedt og spændende, så lad da mig om det. Den der postmand Per, den er ikke særlig god. Det kunne du sgu godt have regnet ud, din bums. Du har ingen nummerplade på. De er nok lige ved at købe en. Jeg vil bare lige sige det, og så smutter jeg igen, for jeg er på vej over til Farsø, og så snakkes vi ved senere. Jeg har kørt en pensionist. Nej, det hedder det så ikke. Jeg har kørt en person hjem fra hospital. Hun var gammel. 81 år. Jeg forstod ikke halvdelen af, hvor der kom ud og sagde jeg så face på hende. Jamen, det er jo fordi, hun er totalt lokal, og så er hun totalt bujerøv. Det må jeg antage det derfor, fordi jeg forstod virkelig ikke, hvad hun sagde, hvad der kom ud af munden på hende. Fra Farsø sygehus, og så ud på en vej, hvor jeg engang har haft en... Jeg har engang haft en pensionist, der boede herude, så vi har kørt til Langpokker i Vold. Suldrup, yes, lige præcis. Og det gik først op for mig dengang, da jeg var...
hvad, 6 km derfra eller sådan noget. Gud, det er jo den gamle, det er der, hvor jeg... Jeg fik hende sat af, turen gik fint, der var ingen bøvl, der var ingen problemer. Vi strøg lige igennem, ingen trafik, ingen folk, der lagde sig foran og var mega trælse, man ønskede at overhale og sådan noget. Jo, der var lige en. Det var lige efter Haverslev. Der lagde der sig en fyr, ældre her, med 70 km i timen. Så tænkte jeg, det skal bare blive. Jeg så mit snit, jeg kører stærk, our way. Så jeg lige kører ud om af, og så var jeg før den ned på 84 km hjemme, så stille rød ud af. Så det er godt, nej. Tag lige den trauter her, hvis vi kan nå den. Det kunne vi godt. Jeg ved sgu ikke, om det er okay for mig at sige sådan noget, dele sådan noget information, som jeg har gjort i dag. Men jeg kan jo ikke lade være med at tænke på, at hvis der er nogen, der går derude og tror, at pornofilm er den rigtige vej frem, inden for sex og sådan noget, så tror jeg sgu, du er ret forkert på. Hvad mener jeg med det? Jamen, at det hele bare skal foregå i kaninknæpper hastighed. Altså, glem det. At elske med sin kvinde er også en rigtig, rigtig god ting at gøre. Og det vil sige, at stimulere hende og undersøge hende. Eventuelt prøve noget med sanser, for eksempel. Hvad skal det sige? Jamen, det vil sige, så det kan godt være, at du tænker, ej, det gider jeg fandme ikke, man. Det er sådan noget pis der, det er bare... Nå, okay, jamen fair nok, så lærer du nok aldrig rigtig at elske en kvinde. Jeg tænker bare, det her. Det kan godt være, det er rart for en stund, men i 2 timer, så er det sgu da ikke sjovt længere. Jeg tænker nok nærmere, hvis det er i hvert fald det, jeg ser på pornofilm, og hvis det er det, I unge mennesker ikke over tror, så skal I med til at låne nogle bøger i stedet for, og så eventuelt komme lidt nærmere. Hvis du har nogle spørgsmål, så stil dem, så skal jeg sgu gerne besvare dem eller lave en video omkring den slags også. Fordi et eller andet sted at tilfredsstille en kvinde er sgu ikke bare... Er sgu ikke bare knep hårdt. Tæskløs ind i piskas. Det er det bare ikke. Hun vil, hvis du kan stimulere hendes sanser så som... Giv hende bind for øjnene. Så har du fjernet en sans. Så er hun nødt til at skrue op for nogle af de andre. Og ved at stimulere for eksempel ved at tage en fjer. Og så køre den rundt på kroppen af hende. Det kan kilde som sindssyg. Men det kan også være virkelig lækkert. Så kan du prøve med en isterning for eksempel. Det koster ikke noget. Det koster ikke alverden. Så kan du prøve at... Kør den rundt på hendes krop, omkring brystvorterne, og sådan kør den lidt rundt omkring og se, hvordan hun reagerer på det, hvad der sker og sådan noget. Det var da nogle muligheder, ikke også? Der er ingen, der snakker pigtråd og barberblade og læderpisk og alt sådan noget. Det er der slet ingen, der har snakket om, og ingen, der har nævnt noget om. Kan vi ikke begge to være der? Jeg kan i hvert fald godt være der. Ha, kunne den bitte også. Det er bare, jeg forsøger bare at informere dig om her, at der er andre måder at dyrke sex på, end bare at knalde for fuld skrue. Kaninknæpper-agtigt. Nu siger det bare, så du ikke sidder og tænker, det er fandme sådan noget gammelt noget. Ved du hvad? Jeg er ked af, at jeg først har fundet ud af mange ting nu i mit liv. Jeg vil ønske, at jeg vidste det, dengang jeg var yngre. Hold da kæft, jeg kunne have været den elsker. Men det er jo heller ikke ens betydning med, at kvinder er ens. Det skal du fandme også huske. Altså, kvinder, de er jo vidt forskellige. Og der er nogen, de måske bare kaninknæppes i alle huller. Altså, jeg ved det sgu ikke. Det kan også være, at jeg tager fejl, men de kvinder, jeg har sjovt, de kvinder, jeg sjovt nok har mødt, har haft det lidt på samme måde. De vil egentlig gerne elske sig og udforske. Udforske deres egen krop og udforske din krop. Hvad vil jeg gerne sige med det? Men jeg vil bare sige det, at det hele drejer sig ikke bare om at putte i hul. Og hvis du endelig putter i hul, så prøv bare lige at ligge helt stille med den inden. Og så bare mærk, føl. Prøv oven i købet for hende til at lege med sin, hvad den hedder. Du har en muskel, der kan gøre sådan, at den hopper lidt. Prøv du at bruge den. Og til pigen, hun har en, der kan gøre sådan der. Prøv at bruge den. Bare prøv det. Der sker ikke noget ved det. I går ikke i stykker. Hun klemmer ikke livet ud af dit stridtøj, og du punkterer ikke hende. Bare roligt. Og prøv at køre langsomt. Prøv at køre ekstremt langsomt. Som i... Og så prøv at køre den helt ud, og så helt ind. Jamen, det er bare nogle idéer, ikke også? Jeg siger ikke, at I skal gøre det, men prøv at gøre det. Jeg synes selv, jeg har fået nogle erfaringer, som et eller andet sted spiller rimelig godt. Og som jeg egentlig har haft piger enormt glade i sengen over. Jeg siger ikke, at jeg har fået dem til at komme. Og jeg siger heller ikke, at det er et must at få dem til at komme. Men tingen kan være en nydelse. Når I har prøvet sådan nogle ting der, og gjort det en del gange og sådan noget der, så prøv at tage noget legetøj med i sengen. Prøv at lade hende vibrere sig selv, for eksempel. Så kan du jo penetrere hende imens, for eksempel. Fordi det er mega svært at få kvinder til at komme. Og så er det dem, der bare kommer sådan her.
og kommer igen og igen og igen og igen, og det er simpelthen ikke til, det er ikke til at holde ud faktisk, fordi at der bliver så vådt, eller der for eksempel der bliver der skal holdes pause utallige gange, så man er ikke rigtig i momentet. Men igen, det er jo stadigvæk at elske sin partner, det er stadigvæk at have det rart med hinanden. Og det er jo det, det drejer sig om i bund og grund. Det er jo det der med at have det rart, ikke? Det er jo lige præcis det, det går ud på. Og når det så er sagt, så prøv tingene af. Udfordre, udforsk hinanden. Nu siger jeg ikke noget med, at man skal binde hinanden. Bare binde for øjnene. For eksempel, så kan man også tage noget lyd, noget musik, noget et eller andet og putte på eller i ørerne. Plus det her bind for øjnene, så du ikke kan se noget. Det er også en idé. Ja, jeg kan ikke se, hvad det kan gøre at skade at snakke om sådan noget her. Overhovedet ikke. Det kan give noget inspiration, det kan give noget lækkerhed, det kan give noget nyt til sengen, det kan give noget inspiration, har jeg sagt det. Noget interesse, noget... Rrrr. Hvad fanden er den laver? Hvorfor kørte den ud i grøften? Er det for at sidde fast? Jeg er oppe i mit første skolebarn, og tænker simpelthen lige, at jeg vil køre herop og hente den. Så... Vi ses senere. Skal lige undgå at køre ind i den her tavse her. Det her, det er en rigtig tavse. Min, den bys. Skal vi lige huske. Og det er mandag i dag. Så de rigtige pædagoger er her slet, ikke? Der er lånepædagoger. Så ses vi senere. Jeg har sat alle mine skolebørn af, og jeg er hjemme. Ja, det var godt nok. Så det er gået, som det skulle. Det er jo fint, ja. Det er jo godt nok. Jeg vil bare sige, at i weekenden, der mødte jeg en af mine gamle skolebørn. Altså her fra bussen af. Ikke fordi jeg har gået i skole med ham eller noget af den stil. Men det var en af de børn, der har kørt med mig her i bussen. Og så står han og snakker udenfor. Faktisk noget af det første, han gør, det er, at han er på vej til at slukke en cigaret, og så vil han gerne ind og give mig en krammer, og så siger jeg, hold da, nej, ved du hvad, står ro på, så kommer jeg lige ud og giver dig en krammer. Og så krammer vi farvel også. Ej, det er fandme hyggeligt. Det var fandme hyggeligt. Han er ved at være 18 år, han skal i militæret her om 3 måneder, så det går han og venter på, at han kan komme afsted med det. Det synes jeg er lidt vildt. Jeg tror nok, han tog et enkelt år på efterskole også. Så det var lidt sjovt at se, at han har det godt. Og sådan noget. Men man kan godt se, at han har forandret sig. Altså ikke fordi han... fra det unge knejde ansigt til lidt mere... Jeg er på vej over i voksen ansigt-agtigt et eller andet, noget i den stil. Det er sgu lidt sjovt at se. Så ved jeg ikke, om jeg fik sagt det sidste gang, jeg var på her, ikke også? Om det var sidste uge, eller hvad fanden var det var. Men min bus, når jeg skifter gear nedad for at lave motorbremse, så slår den ud og bruger brændstof. Når jeg ikke gør det, det vil sige, når bussen bare stille og roligt ruller, og lige så stille på et eller andet tidspunkt beslutter sig for at gear ned og gear ned og gear ned, så koster det ikke den brændstof, hvilket jeg synes er yderst mystisk. Altså virkelig underligt, ikke? Og så det, når jeg ruller, så bremser den hurtigere, end når jeg egentlig ønsker, at den skal rulle langt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men jeg synes bare overhovedet ikke, det giver mening. For eksempel, hvis jeg vil rulle op over en bakke, så taber jeg sindssygt meget fart i forhold til, hvis jeg har gjort det i gamle bus med gear. Uden at trykke neutralt ned, men stadigvæk 6. gear og op over bakketoppen. Ja, der er 6 gear her i os, plus automatgear. Der var nogle ting i den her bus, der undrer mig. Enormt meget. Og det vil jeg bare lige have ud af systemet, ud af brystkassen, ud af noget eller andet. Alt det sexsnak der, jeg håber et eller andet sted, at ja, jeg ved sgu ikke, altså for nogen, jeg er nok den gamle klamme buschauffør, der er bare mega klam og sådan noget. Og for andre vækker jeg måske noget spænding, noget interesse, noget et eller andet i dem som person. Og måske få dem til at se anderledes på sex. For sex er ikke ligesom porno. Det bliver det aldrig. Det bør det ikke være. Hvis du ser en pornofilm, og så går ud fra, at det er sådan, der skal knæppes, det er sådan, man skal slikke fisse, det er sådan, man skal sutte pik, det er sådan, man skal tæske patterne, og det er sådan, hun skal bare, så hun, der kommer mærkværdige lyde, og så må hun er ved at brække sig og sådan noget. Det er faktisk egentlig ikke måden at gøre det på. Men igen, det kan også være, at der er nogen, der tænder på det, det skal jeg selvfølgelig ikke blande mig i. Lidt ligesom, der er nogen, der tænder på at blive tisset på, eller lavet bæ på, eller ligesom,
der er nogen, der tænder på at blive hængt op i kødkroge, eller nogen, der tænder på at få klemmer på brystet, og nogen, der tænder på at få deres testikelhud strukken så meget ud og få sat knappe nål i, sådan så testiklerne ikke kan bevæge sig, og så en kvinde kan stille sig op med høj hæl og træde ned på dem. Altså, der er mange syge lyster derude på internettet, og der er rigtig mange forkerte måder at angribe ting på. Men hvis du starter ud stille og roligt i det basale, og varmer op derfra, og finder ud af, okay, her er mine grænser, så finder du nok ud af det, ikke også? Der er nok højst sandsynligt mange flere syge former for sex. Nu nævnte jeg bare nogen, og det er dem, hvor jeg bare tænker, shit lord. Jeg føler mig nok mere skræmt, end jeg føler mig nysgerrig på det. Lidt ligesom dem der skal slås, så huden den flækker. Jeg synes, det er vildt at tænke på, at der er mennesker, der finder det stimulerende og ophidsende. Jeg kommer aldrig til at forstå den verden, og nu så jeg faktisk i Rejseholdet i går, hvor jeg sidder og tænker, okay, det der, det er simpelthen for mærkeligt. Men det er en lidenskab for nogen at torturere andre og høre dem skrige og pive og sådan noget der, fordi at man udfører noget, altså der er noget, der hedder master og slave, og slaveinde og hersker og sådan noget, og det kommer både til mænd og til kvinder, alt efter hvad man er til og sådan noget. For mig er det en personlig syg verden, for andre er det en stimulerende verden, og du finder selv ud af, hvor dine grænser de går, det håber jeg i hvert fald. Lad være med at gå over dine egne grænser. Andre skal også acceptere dine grænser. Det er nok, at du selv finder ud af, hvor de er, men du skal også have andre til at respektere dem. Fordi hvis den person, som du begynder at dyrke det her med, ikke accepterer eller respekterer dine grænser, så kan den slags infatal med død selvfølgelig måske er ordentligt købet. Altså. Så jeg vil råde dig til at tænke dig om at finde dine grænser, for andre til at respektere dine grænser. Min grænse for eksempel, det er, at kvinden ikke lyder, som om hun er ved at brække sig, hvis hun har besluttet sig for, at hun gerne vil have lidt kødfløjt i munden, for eksempel. Så skal hun ikke lyde, som en er ved at brække alle sine indvolde op. Det tænder mig overhovedet ikke, så vil faktisk bare gerne... Så skal du bare lade være med det, faktisk. Det er en af mine grænser. Sex, tis og afføring og kødkroge og blod og åbne sår og smerte og sådan noget der. Der er min personlige grænse langt overgået. Jeg får det helt dårligt, når jeg tænker på, at der er nogen, der kan lide at blive hængt op i kødkroge. Altså, når jeg har svært ved en piercing i forvejen, i brystvorten for eksempel. Når jeg har svært ved tatoveringer i forvejen på min egen krop, jeg ved godt, jeg har to, men den ene, det var da jeg var ung, og så troede jeg, at man udviklede sin smertetærsken. Hvilket man overhovedet ikke gør, men man udvikler den ikke. Den er den samme hele vejen igennem livet, har jeg vist nok hørt. Så jeg fandt ud af, at den anden hårdere, det var noget pøls. Først så fik jeg lavet den ene, så tænkte jeg, okay, det går ondt og sådan noget, men nu har jeg sat mig for det, og nu får det gjort og sådan noget. Og lige om lidt, så er det overstået, og det bliver mega godt. Og jeg er faktisk glad for resultatet. Jeg tror, det var 5 år efter, så sidder jeg oppe i stolen igen, og ligesom han tænder den der for at teste den, og for at få den fine indstillet og sådan noget, så kan jeg godt huske smerten, så kommer smerten bare tilbage den første år. Gud, ja, det er rigtigt. Au, ubehageligt. Og så satte han nålen i. Ja, kan du ikke bare nøjes med at lave 3 prikker, så er det, Brian, nu får du den her også, og du har betalt for den, og jeg refunderer ikke. Nå, fuck. Så derfor så ved jeg, at jeg ikke er til åben sår, til smerte og til alt den slags der overhovedet ikke. Så det var bare lige for at fortælle, at du skal respektere dine grænser og respektere andres grænser. Andre skal respektere dine grænser også. Når det så er sagt, så ønsker jeg dig en rigtig god fornøjelse med et åbent sind til dit næste... Ja, det skal nok være en sexpartner, du har den slags med. Det er ikke noget, man gør på one night stand. Fordi så skal man til at snakke regler og sådan noget igen. Whatever du går ind i, hvad det selv ruder dig ud i, lad være med at sige, det er Brian, der sagde, det her det var en god idé. Jeg har aldrig sagt, at du skulle gøre det. Jeg har aldrig sagt, at det er måden at gøre det på. Jeg siger bare, at jeg studerede som ung alt, hvad jeg kunne om kvindens krop. Især den nederste region, fordi jeg fandt den meget interessant. Gør det mig klam som barn? Nej, det synes jeg ikke. Gør det mig klam som voksen? Nej, det synes jeg heller ikke. Det beriger mig med viden omkring, hvad det er, jeg ligger og leger med. Også det, at jeg ved, at tissekoner ser ikke ens ud. På nogen måde overhovedet. Der er nogen, hvor der hænger flapper ud, så er der nogen, der ikke hænger flapper ud. Så er der nogen, der har en farve, og nogen, der har en anden farve, og nogen er små, og nogen er store, og nogen er stramme, nogen er ikke, nogen er... Der er så meget, lidt ligesom tissemænd. Altså, tissemænd er jo vidt forskellige også, ikke? Der er nogen, der drejer, der er nogen, der peger op af, der er nogen, der er store, der er nogen, der er små, der er nogen, der er tyk, der er nogen, der er tynde, der er nogen, der er lange, der er nogen, der er kort. Og så er der nogen, der peger i den forkerte retning, nogen kroger nedad. Altså, de er jo vidt forskellige, og det skal du sgu være klar over. Og nu sidder jeg og tænker, at jeg snakker til nogle af dem, der ikke rigtig har prøvet alvorligt mange tissemænd og alvorligt mange tissekoner og enormt meget sex lige nu. Det er dem, jeg tænker, jeg snakker til.
Men det kan også godt være, at man kan være 35 og ikke vide noget om sex endnu. Det kan også godt være. Det kan også være, at sex slet ikke er interessant. Det kan være, at man har en religion eller en tro, der gør, at man ikke dyrker sex endnu. Der er meget forskellige indgangsvinkler til, hvorfor man har, ikke gør, måske gider godt ej at dyrke sex. Der er også nogen, der slet ikke bryder sig om at have sex. Der er også nogen, hvor for eksempel, hvor pigen hun er så stram, drengen han forsøger at presse sig ind, og så springer strengen, så er der blod over det hele. Hvad er det for en streng? Jamen det den sidder lige under hovedet på tissemanden. Og der vil jeg så sige en anden god tip. Et godt tip, jeg har fundet ud af. Jeg har ikke sprunget min streng, og jeg er 43. Jeg har haft en del sex, og føler mig egentlig rimelig okay på det område. Sørg for, at pigen er godt våd. Ikke nødvendigvis med glidecreme, men gør hende våd. Gør hende glad, gør hende stimuleret. Og så forhuden frem, og så kører lidt mellem læberne, og så stik den ind. Så kan du altid, når du har kørt et par gange, så er den våd og dejlig og sådan noget, og så kan du trække din forhud tilbage. Så kan du måske bedre mærke bagefter. Men det er i hvert fald et godt tip, så springer din streng ikke, når du forsøger at presse dig ind i pigen. Det er sikkert også noget af det, du ser på pornofilm. Der har de sikkert kørt skidt til med glidecreme, eller hun har været, de har været på hende et par gange, eller sådan et eller andet den stil. Og det er, så har du sikkert set, at han står der med dillerhovedet fremme og bare presser den ind. Det er altså ikke sådan, det slet ikke, hvis du undgår at springe i streng i hvert fald. Altid sørg for, at hun er våd nok. Og hvis hun ikke er det, så kan man bruge glidecreme. Yes. Og husk at beskytte dig. Kondom er en vigtig ting. Prævention. Nu har jeg hørt om noget, der hedder glide. Nej, hvad fanden var det, det var? Der var en eller anden TikTok-kort video, som viste noget med... Det er noget med noget creme, der skal smøres på manden. Og så på den måde, så bliver han steril for en periode. Det er sgu da smart. Så længe den ikke har bivirkninger, der er mange af dem, der siger, det må jeg give mig ret i jo et eller andet sted. Det er lidt væsentligt, at der ikke er bivirkninger ved det. Sådan her. Prævention bruger du? Kondom, når det er. Kondomer. Jeg har fast partner. Min kæreste? Min kæreste er på p-piller. Forskere er lige nu i gang med at udvikle en ny præventionsgel til mænd. Gelen begynder at virke mellem 8-15 uger efter en daglig indsparing mellem skulderbladene. Og that's it. Så er du midlertidig steril. Jeg tænker, det er fremtiden. Det synes jeg, der er lidt syre, ikke? Det var det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold dig glad, sund og munter. Hvad var nu det for noget pisse at lukke ud? Ja, det ved jeg ikke. Hold dig liderlig. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende.